Industrialiseringen i Danmark i 1800- og 1900-tallet. Med industrialisering i Danmark forstår vi en historisk periode i slutningen af 1800-tallet og i starten af 1900-tallet. Det er karakteristisk for industrialiseringen, at der skete en massiv udvikling af teknologi og implementering af samme. Af nævneværdige teknologier kan nævnes dampmaskiner, elektricitet og jernbaner. Opfindelsen af disse betød konkret, at Danmark begyndte at få flere fabrikker og andet masseproduktion. Forudsætningerne for, at det var muligt at udbygge industrien så meget som man gjorde, var blandt andet et overskud af kapital. Derudover skiftede man til syn på verdensøkonomien. I stedet for, ud fra et merkantilistisk synspunkt, at betragte verden som havende en begrænset mængde rigdom, begyndte man at se på verden med økonomisk liberale øjne, som om at rigdom var noget, der kunne skabes. Da fabriksarbejdet af den type, som opstod under industrialiseringen, kunne give arbejde til mange mennesker, betød det, at mange flyttede ind mod fabrikkerne. Da disse lå i byerne, kom der dermed en tilstrømning af mennesker fra land til by. En sådan tilstrømning kalder man en urbanisering. Motivationen til at flytte fra land til by kom blandt andet fra, at man begyndte at leve længere, og dermed skete der en stigning i befolkningstallet, men der skete ikke en tilsvarende stigning i arbejdspladser på landet. Da landbruget også var blevet mere effektivt, og antallet af arbejdspladser var faldet, var der yderligere brug for de arbejdspladser, der var i byerne. Om end urbaniseringen havde en positiv side, da produktionen steg markant, skabte den også en ny underklasse, som boede under kummerlige forhold. Arbejderne. Vi har mange historiske kilder om arbejdernes forhold under industrialiseringen. Både dem, der ser positivt, og dem, der ser mere negativt på perioden. Af positivt indstillede tekster kan man læse tekster fra Danmarks industrielle etablissementer. Der var dog også kritikere, primært blandt arbejderklassen. Kritikerne organiserede sig i fagforeninger og dannede socialistiske partier. Udover at kunne arrangere nedlæggelse af arbejders strejker som protest mod dårlige arbejdsvilkår eller lav løn, skrev de også tekster om de hårde vilkår for fabrikkerne. Se blandt andet i Fabrikkens Helvede, der er trykt i Socialistisk Ungdomsforbundsblad Fremad, hvor arbejdsforholdene på en fabrik er beskrevet. De forskellige fremstillinger af perioden skyldes formentlig, at ejerne af større virksomheder og fabrikker tjente mange penge på den nye og effektive industri, hvor arbejderne tjente markant mindre og derfor levede under værre forhold. For at forbedre deres forhold organiserede de sig, som sagt før, i fagforeninger, hvor de sammen kæmpede for bedre arbejds- og lønningsvilkår. De dannede også Arbejderpartiet Socialdemokratiet, som stadig eksisterer den dag i dag. Gennem det politiske engagement fik de sat fokus på den fattigere del af samfundet, og de lagde blandt andet grundstenene for den velfærdsstat, som vi har i dag.